halløj med jer. I var helt vilde med min vlog den anden dag, så her får I en ny. Jeg starter med at træne klokken 6 om morgenen. Det er lørdag den 9. og jeg skal holde fødselsdag. Så jeg var lige ude og handle efter min træning. Og jeg skulle hjem og lave lagkage. Kan I gætte, hvad jeg har glemt at komme i lagkagen? Der var faktisk ikke nogen af gæsterne, der nævnte, hvad der manglede, men jeg tænker godt, de kunne smage det. Men skidt pyt. Ved du hvad, den er lavet, og der er også småkager. Og jeg har lavet gulasch for første gang. Jeg lavede den dagen før, og så lod jeg den faktisk koge fra klokken 8 til klokken 12, så den blev rigtig mørt og saftig. Den var virkelig god. Jeg har aldrig smagt gulasch før, og jeg er mega fan. Det var virkelig lækker, så man lige lidt ekstra chili og spice. Så er den altså tip-top. Og så blev det tid til at pynte mine småkagefad, fordi det er jo jul, og det skal vi simpelthen have til kaffen og lavkage. Så blev det tid til at dække bord, og vi blev cirka 13. Det fleste er faktisk Anders' familie. Der var faktisk ikke en eneste af min egen familie, men jeg har kun min bror herhjemme, så det er derfor. Og jeg nåede det simpelthen ikke at afslutte videoen, imens gæsterne var der. Så her får en lille afslutning på, vi spilte Uno, inden vi gik i seng. Gæsterne de tog hjem cirka ved en 8-tiden. Så vi spillede lige lidt Uno, og så gik vi faktisk bare i seng, for vi var hammer træt. Og jeg havde selvfølgelig været op siden klokken 6. Så derfor så blev der ikke meget af mig. Men jeg vil sige tusind tak, for at I kiggede med. Og det er mega sjovt at lave de her vlogs til jer. Og jeg elsker, at I godt kunne tænke jer at følge lidt med i vores liv. Og tak til jer, og tak for, at I alle sammen har lyst til at kigge med.